Altså, Bo Knudsen, desværre lidt halvanden uge, der ikke helt er lykkedes med Final Four, der mislykkedes her i går. Lige en kort status fra truppen. Jo, men truppen har det, som det har det. Vi er pisse skuffet over, at vi ikke har nået det. Det var en målsætning. Og ja, det er utroligt skuffende, men jeg føler allerede nu har vi lige haft en istræning efter det hele. Og vi er ligesom, vi er godt mod, selvom at det er pisse skuffende. Og så kan man sige, nu er det jo desværre konstateret, at det ikke er lykkedes. Hvis du skal prøve at sammenligne lidt med måske nogle af de andre trupper, I har haft, sådan, hvor det er lykkedes, så har I ramt formkriserne i november, kan man sige, hvor det er, at det er gået nedad. I år kom den lille før. Hvad er det, der måske har været forskellen? Jo, det er svært at sige. Altså, det er klart, med alle de ting, der er foregået omkring klubben og sådan noget, så har vi ikke samme strenge spil på. Vi plejer at have rigtig mange spillere, og det har vi ikke i år, og det er noget nyt for os, det skal vi finde ind i. Så det er det eneste, jeg lige kan komme i tanke om. Ellers så, vi har jo chancerne i rigtig mange af kampene, hvor vi taber, og det skal vi huske på. Du nævnte lidt selv, at I har lidt færre strenge at spille på. Nu er der kommet en indsamling i gang fra organisationens side omkring at få noget forstærkning ind offensivt. For dig som kaptajn på holdet, hvor meget vil det betyde for jer at kunne få en offensiv spiller ind i jeres top 6, der måske kan, som du nævnte, de chancer, der ikke lige er gået jeres vej, måske få dem prikket den det sidste stykke ind over stregen? Jo, det er altid fint med forstærkninger, men jeg tror nu på drengene, der er inde i omklædningsrummet fuldt ud. Vi har en rigtig god gruppe, og vi har rigtig mange målscorer, som ikke rigtig har fået det vist endnu. Dem tror vi på, og dem er vi sikre på, at vi nok skal få i gang. Men vil en forstærkning kunne hjælpe på holdet? Hvad siger du? Vil en forstærkning i forhold til den her indsamling kunne hjælpe holdet? Ja, det vil det selvfølgelig. Altså, vi har brug for en lidt stærkere trup. Det er svært at sige. Altså, sådan, vi kan altid bruge bedre spillere og flere spillere, men ind i omklædningsrummet koncentrerer vi os om det, vi har, og det er sådan set det eneste, vi kan gøre. Tusind tak, og fortsat god uge. Tak.